Nej, hvad for et fucking svensk. Nogle gange går det ned, ned, ned. Nogle gange er der penge, penge, penge. Nogle gange er der eng, eng, eng. Nogle gange går det op. Nogle gange går det ned. Nogle gange er der penge. Nogle gange er der eng. Det er life. Jeg skal ikke her. Kan du ryste røv, det er en eksamen. Det vil fjør for lyset nu. Er du dum, du er dejlig. Og de piger, de er på mig. Hun vil have et billede og mit nummer. Ja, så. 6 liter, lad dem vide, vi er på. Ja. Yeah. Okay, okay. 30 kroner mere, men du skal i kraft med se en til, eller hvad? Er du klar, eller hvad? Nu kan du lige ligge lidt mere her i igen. Vi skal lige se sang på en eller anden til, for den er meget bedre at spille med. Jeg er på vej hjem, jeg er på mission, ligesom DJ. Okay. 22, 21, 20, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 15, 15. Hvad hedder Ebbes GF? Kom til gutter. Hvad hedder min kæreste? Hvad hedder hans kæreste? Hvad hedder hans kæreste, gutter? Jeg har sagt det før. Hvad hedder hans kæreste? Hvad fuck hedder min kæreste? Jeg har sagt det før! Kom så, gutter! Hvad hedder hans kæreste? Josefine! Hun er Josefine, din fucking idiot! Josefine! Se, folk havde mere ret, end du havde! Hold kæft, du er en idiot, Jono, mand! Du ved sgu da godt, hvad min kæreste er Josefine! Hvor jeg troede, at du var Josefine! Ja, men så er du også en kæmpe idiot! Jeg kan fandme da fortælle dig, hun er Josefine! Ikke også, Jolo? Jeg snakkede med hende i går! Du skal aldrig... I min seng. Josefine. Ikke også? Det er helt okay. Okay, bro. Drenge, kan I se det mærke her? Light in the dark, gutter. Det er kraftigt med noget, I skal være. Der er hver book, det kan jeg fortælle jer. Det, der er stadig masser af strøm på min computer. Der er overhovedet ingen strøm på min computer. Den er ringen. I skal aldrig nogensinde købe Mac, det kan jeg fortælle jer. Okay, det er også mig Alex' sang der. Er I klar på noget konnichiwa? Du vil køre konnichiwa sammen med mig. Kør konnichiwa. Get down. Prøv lige at høre. Stop for den fucking stol, mand! Ebbe, er du klar? Vær klar, det er bare fucking helt klar, mand! DJ er skidsende, DJ! Er du klar, gutter, mand? Let's say good on! Yeah.